Det vidste jeg faktisk ikke. Er den det? Okay. Nå. Nej, det var jeg ikke klar over. Nej, slet ikke. Nej. Nej, det var vi ikke. Hvad tænker du om det, sådan umiddelbart? Det lyder voldsomt sympatisk. Det er fedt. Det synes jeg lyder rigtig godt. Det synes jeg er fedt. Det er rigtig godt. Jamen det synes jeg da, det gør da en væsentlig forskel. Det er altid rart at vide, at ens penge ikke bare ender i en eller anden dybt hul i en eller anden slomme. Ja. At der ligesom kommer noget godt ud af det. Jeg har aldrig hørt om det. Jeg ved faktisk heller ikke, hvordan man søger det. Det kunne være ret interessant.